Ja, så er vi i gang med sæson 2 af 2 verdener. Og jeg er ved lidt for Randers af, og er på vej til Lemvig. Ja. Jeg skal op og snakke med driftlederen i dag, og så skal der ud kørselstur. Jeg skal mødes med dem klokken 8, og jeg har cirka 2 timers køretur, så klokken den er lige ved at være 6 her om lidt, så det er tidligt morgen på en fredag, hvor jeg har ferie. Men det er jo sådan der, når man skal huske at holde sin serie kørende. Men nu er jeg i hvert fald på vej fra Randers af, og så tager vi den der ligner vi i Lemvig. Så nu vil jeg have en køretur derud, og så ses vi sgu i Lemvig. Ja, så er jeg sgu kommet til Lemvig station, og jeg venter lige nu på, at driftlederen han møder ind, så vi kan få en god snak her til morgen og lige finde ud af, hvad der skal ske i løbet af dagen. Og jeg glæder mig til at vise jer, hvad der skal ske i det her afsnit, og hvordan der var ledes med alt, og ja, det bliver godt. Men vi ses senere. Vi kunne se noget der, kan du det? Jeg kan godt se noget her. Fint. Det er sådan en anden kørselsform, det her. Ja. Når vi kommer ud til hvem, så har vi lige sådan en lille stop, hvis man kan sige det sådan også. Jo. Og jeg skal snakke med Fredericia. Nå. Så du skal holde før den her? Jeg holder lige midt på, så har vi ingen, der kan køre over for. På den måde. Ja. Jeg tror også, der er en akse til den derhen. Det er sådan en balise, vi har på vores ø, når vi tænder overkørslen, så er det automatiske skinnerne. Ja. Det gør værtninger, det gør de jo. De tænder de overkørsler der. Ja. Altså jeg kan godt se, så kommer der VEMP 800 ETCS der. Ja. Kommer der. Så tager vi det her.
Men det er vi så slukken på nu, fordi det ved vi jo, hvad der står der. Vi må køre 75 indtil den første overkørsel. Derfra må vi køre 25 ind. Okay. Fordi normalt, så fjerner de jo alle signaler. Ja, det er præcis. Ja. Så den signal derhen må jo ikke engang være der. Det er et signal på en overkørsel, der ikke er sikker. Det kan også Ja. den vi har derhen. Ja, okay. Men det er fordi, i det nye system, der har du jo inde på computeren. Ja, der kan du se alt. Der kan du se i hvert fald overkørslen, den er sikret. Er den ikke sikret, så kommer der nærmest sådan en værmølle eller sådan Ja, lige præcis. vindmølle. Ja. Og de kommer samtidig, fordi hvis de er indstillet til fart, så kommer de ind imellem. Ja. Så bremser de selv ned dem der. Så siger de, hvis du står holder, så bremser du ned. Eller hvis du får farten lidt ned, så bremser du ned. Ja, okay. Fordi jeg har kontrol over den overkørsel. Ja. Så er det som den der samtale, du lige havde med Fredericia der. Ja. Vil det være okay at smide den ind på videoen, eller skal jeg holde mig for den? Bare så. De sker der simpelthen ingenting ved. Det tror jeg. Det er Bare for at du har fået en del af hverdagen, som folk kan se. Hvad sker der på en strækning, når man går for ikke at have noget til? Ja, det gør ingenting. Om I skulle, Okay. jeg er ligeglad. Okay. Og om lyden er der, det gør ingenting. Nu skrev jeg noget den her, men jeg ved ikke, om du tog film den nu. Hvad? Jeg ved ikke, om du filmede den her. Og den vinduet deroppe, men jeg filmede den her vej, så jeg ved slet ikke, om man kan se den. Ej, så vil du sgu se den, tror jeg. Men hvis den er med, så også skulle jeg lige noget med det. Ja, men så skal jeg nok finde ud af det mere. Jeg smider det bare væk af. Ja, altså kan jeg godt se det, så kommer der det her TMS-mærke. Ja. Det er jo dem, vi kører til. Altså, hvad skal man sige? Når du nu har det system inde, hvis du så får at vide, at overkørsel ikke virker, så kan du køre længere end hertil. Ja, okay. Så bremser den dig. Så bliver du tager den simpelthen ved det der nye system. Ja. Så jeg kan sådan set holde en tog over på den side, og en tog herover. Ja, okay. Og de kan ikke køre sammen. Nej, okay. Fordi at hvad nu det her, og sådan er systemet. Ja. Så du kan holde på hver side af de der Jeg mærker det. mærker der. Og det er jo anderledes førhen, der var jo sådan, at hvis du for eksempel skulle køre på sigt eller sådan, så skulle du køre på sigt fra den ene station I-signal til den kommende, eller U-signal til den kommende I-signal. Ja. Det er jo helt i hvad nu det her, i Holstebro. Ja, lige Her kan du nøjes med at bare køre fra sådan et ETCS-mærke til det næste ETCS-mærke, og så kan du optage farten igen. Ja, lige præcis. Så mindre forsinkelse kan du få ud af det, ikke? Ja, lige præcis. Jeg vil udsat for her, at hvor det virker som det skulle, så får du en blanket 1.7 her, instruks 1.7, sikkerhedsinstruks, som du skal sætte kryds af og skrive, indtil du kommer til den næste mærke herinde. Når du så kommer ind til den næste mærke, så kan du komme videre, før du har lavet en 1.7 igen. Så det tager en frygtelig tid, når det ikke virker. Når det ikke virker. Ja, jeg kan også godt se signalet der, det er slukket. Ja, du ser det slukket. Ja. En af de gode gamle signaler, Ja. der ikke er i brug mere. Du ser ATC stop. Ja. Der ATC 2 stop kommer vi ind på her, ikke også? Jo. Men de kan jo godt se, hvor du er henne, kan de ikke? Ja, det ved jeg sgu ikke, om de kan. Så skal vi igennem de akseltæller der. Jamen, det er det, jeg tænker. Jamen, de har jo ingen, det er sgu om, vi kan se mig. Nej. Se, der var en akseltæller mere. Ja. Og der kommer en her, der er en derovre, så det er dem der akseltæller. Ja. I sort, der er du inde, det med sådan 2. Mm. Ja, der ligger den gamle skinnebusgruppe. Ja, det er det. Den ligger der, men de er der ikke mere. Og der kommer en Desiro derovre. Jeg kan jo holde på lidt fart nu, fordi jeg tror, de skal op på vand. De skal vælge til skærmen, så skal de vælge herovre. Ja. Ja, jeg tror sgu ikke, de når den der. Og den der var ind, ja, den der skal nu. Den der var med broen. Det er den, der kommer udefra. Nå, den anden var fra? Okay. Så jeg skal lige have det med.
Jamen, så sidder jeg her sammen med driftleder Steven fra Midtjyske Jernbaner. Jeg har været ude at køre en del med togene i dag. Og hvad laver en driftleder egentlig? Driftschef, ja. Altså, jeg står for al driften, og det vil sige, at det er min opgave at sikre, at der er de rigtige lokomotivførere, sikre, at lokomotivførerne de har de nødvendige certifikater og uddannelser og så videre. Ja. Derudover så står jeg også for alt, hvad der hedder billetkontrollører, og det vil sige, for vores vedkommende, der hedder det billetkontrollører. Og det er både et serviceorgan, men det er selvfølgelig også for at sikre, at folk de betaler på rejsen. Selvfølgelig. Men derudover så laver de også det arbejde, at de sikrer, at passagererne kommer med i rigtige tog og giver dem information omkring, hvilken perron togene kører fra osv. Ja. Og sidst men ikke mindst, så er det også mit ansvar i forhold til fjerncentralen, altså FC-centret, at det kører, og det samme med DC, driftscentret også. Ja, okay. Hvorfor valgte du jobbet som driftschef herude? Jeg synes jo dels så er branchen utrolig spændende, og dels så vil jeg også sige, at jeg kommer egentlig oprindeligt fra det maritime område, men blandt andet det her med, at der kommer Midtjyske Jernbaner i gang med en større udvikling, og der blandt andet kommer batteritog og sådan noget. Jeg synes, det er en sindssygt spændende rejse med på. Ja. Har du været andet inden for jernbaner? Det har jeg ikke, nej. Det er kun driftschef? Ja. Okay. Hvor længe har du været hos Midtjyske Jernbaner? Jeg er jo ny mand på stedet, så jeg har faktisk kun været her i 4 måneder nu. Ja, kun 4 måneder? Ja. Det var ikke så længe jo. Det er ikke længe, nej. Nej, det er det ikke. Hvad er fremtiden for Midtjyske Jernbaner? Ja, fremtiden det er først og fremmest, at vi får de her nye batteritog. Og det er sådan, at når vi når hen til april måned til næste år, så skulle de første batteritog gerne blive leveret her. Der kommer 2 styks. Okay. Og det, der er planen med dem, det er jo, at vi skal have uddannet alle vores nuværende lokomotivførere til at kunne køre dem. Ja. I øjeblikket er banen delt op, således at vi har den bibanen, der kører fra Vemb til Thyborøn, og det er typisk en håndfuld lokomotivfører, der kører der. Ja. Men fremadrettet vil det være sådan, at vores lokomotivfører de skal kunne køre på alle strækninger, det vil sige både køre til Skjern og Holstebro og Thyborøn. Ja. Med de nye tog. Når vi når hen til starten af 2025, så forventer vi, at inden for første kvartal af 2025, så er der fuld drift på alle batteritogene. Okay. Vi kigger selvfølgelig også på muligheden for at udvide i forhold til at sige, hvor mange tog kører vi. Og i øjeblikket, der findes der ikke noget direkte tog, eksempelvis fra Holstebro til Thyborøn. Mm. Det er også en af de ting, der kommer i fremtiden. Okay, det lyder spændende. Ja, så meget mere drift. Ja, det lyder godt. Hvad skal der ske med de gamle lytog, når batteritogene de kommer? Ja, altså der er nogen, der allerede har budt sig ind på at gerne vil købe dem. Okay. Men igen, vi piller ikke noget ud af drift, før vi er sikre på, at de nye batteritog de fungerer 100%. Men altså det vil være sådan, at øjensynligvis er der nok nogen, der ønsker at købe dem til museum. Ja. Men det kræver selvfølgelig også, at de kan stable lidt penge på benene. Det er jo det, så kan ikke give helt billige. Bare sådan, de står ude i standen. Ja, men ellers, jeg tænker, uden at vide det 100%, men jeg tænker, at halvdelen de vil nok få endet deres dage, og de andre 2, de kommer nok til at løbe lidt videre på en eller anden måde som museumstog. Ja, og det vil være ret risiko for dem til at løbe videre. Det er jo det. Det er jo et specielt tog, vi har hjemme jo. Der er ikke så mange af dem tilbage. Lige præcis. Så det ville da være rart, hvis man kunne have dem til at løbe videre i det ønsker vi også. Nu kan vi sige, at bjergbanetoget har jo heldigvis blevet overdraget til nogen, der driver museumsdrift, og det er jo... ja, lige præcis. Ja, det er præcis. Det kunne være fantastisk, hvis en ugetyven også kommer til det. Det kunne det. Det kunne det. Jamen, så har jeg ikke flere spørgsmål herfra. Fantastisk. Tak for det.